Yes, jamen jeg står her foran vores Iverco-bil. Den har de 17 verdensmål på fra FN, som er dem, vi kører rundt og reklamerer med. Jeg er fra Danmark for Målene, lavet af Koncept Aarhus, og vi kører rundt og reklamerer for de 17 verdensmål. Fordi tilbage i 2015, der blev der lavet den der Paris-aftale, som, hvor hele verden blev enige om, at det går måske ikke helt så godt, som det kunne have gjort. Så nu laver vi de her mål, som vi vil arbejde med og opnå til 2030, og det er vi så i gang med nu. Vi er i hvert fald ude for at informere folk om dem. Valdemar, hvad er det bilen, den kan? Den kan noget specielt. Bilen, den kører på gas. Det vil sige, at alt det landbrug og alt det afføring, dyrene i landbruget producerer, det samler vi gasserne fra, og så kører vi på dem i den her bil. Så det er simpelthen mega bæredygtigt. For det er en hel masse CO2, der vil flyve ud i verden og være træls, men det kører vi på her og bruger det til noget godt. Yes, jamen nu er vi kommet ind i teltet for et dansk retursystem. Vi har jo det her pantmærke, som der sørger for, at vi har lidt mere lyst til at genanvende flaskerne, og sørger for, at vi siger, hey, den skal tilbage i pantmaskinen, og så gør vi noget godt med dem. Fordi på grund af det her pantmærke, sidste år sparede vi 143.950 tons CO2 ved at genanvende 1,4 milliarder flasker og dåser. Det er rigtig meget, og det er rigtig godt. Det er vi rigtig glade for. Yes, jamen vi er kommet i Nordeas telt. Der er nogle konkurrencer her, hvor børn kan få lov at komme og tegne. De tegner det verdensmål, de synes er vigtigst for dem og har mest betydning, og de måske kan gøre noget med. Der er blevet tegnet noget her. Det er flot. Det kan vi godt lide. Det bliver hængt op senere derop. Og så har de chancen for at vinde en lille ting fra Nordea. Nordea, de har jo gjort noget, som alle ikke var helt fan af, og det var dem, der arbejdede i Nordea heller ikke. Så Nordea, de har lavet en lille afdeling, der hedder Nordea Invest, hvor de kigger på tingene og tænker, er det her en god idé? Og hvis det er det, så hjælper de firmaet, der gerne vil investere i noget. Og nu er vi kommet til Skylight, som er et lille lokalt firma her i Varde. Og det vil Dennis gerne snakke lidt om. Værsgo, Dennis. Ja, tak skal du have. Jamen, som lokal producent af plastemballage, så synes vi jo, det er vigtigt at være her sådan en dag som i dag. Og vi mener jo, at genbrug af plast er en del af løsningen, og ikke en del af problemet i med plast i både verdenshavene, men også som emballage. Altså vi kan jo tage de her plastikflasker og genanvende dem. Når vi så knuser dem, så ligner det noget i den her stil, så får vi noget plastikgranulat, ligesom det her. Og det kan vi lave om til ny emballage. For eksempel sådan nogle ice cones, som bliver brugt til fødevarer. Så hvis vi bare formår at få plasten indsamlet, så kan vi genbruge det. Ja, og nu er vi kommet til hovedteltet. Det er det store telt. Her deler vi kaffe ud. Den er både fair trade og økologisk. Og så er den gratis, hvilket jo er rigtig lækkert. Her bag ved mig, der har vi målene til at hænge med sådan nogle små flapper, som man bare kan løfte op i. Og så kan man læse en masse omkring målene. Det er godt, og det er gratis. Når I kommer herned igen den 16. august, hvor vi kommer her igen, kan I komme, få en gratis kop kaffe, læse noget om målene, tage jeres børn med, der er tegnekonkurrencer, og det bliver hyggeligt. Vi ses!